Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Jamen, jeg er lige startet på YouTube. Så ja. Og på min kanal, så vil ham her være kameramand. Ja, han er lidt slatten lige nu. Ja, husk, jeg også har en YouTube-kanal. Ja, han har sådan en YouTube-kanal. Ja, skriv lige, hvad den hedder nede i. Ja, den hedder Victor Tapia. Ja. Jeg er meget pro. Ja, det er han. Jeg har omkring 5 subs. Ja. Og jeg håber, at der er mange, der vil abonnere. Og jeg drikker kaffe med te i. Og lort i. Og sovs i. Ja, jamen sådan er han. Sweet. Og det her, det var bare lige en video om, Lol, vender du sådan kameraet med eller hvad? at jeg lige startede på YouTube. Ja, det er bare det eneste. Så vi siger farvel. Boop.